Er alle kommet? Ja, vist, frøken Tina. Tak. Her sidder, som de ønskede, sagfører Hugh. Her sidder oberst Henrik. Oldermand Svend. Og Gæve Claus. Tak alle sammen, fordi I vil komme til min fødselsdag. Sagfører Hugh? Det er storartet. Oberst Henrik? Til tjeneste. Oldermand Svend? Det er skønt. Og Geo Claus? Festligt lag, dit gode skov. Sådan. Ja. Men kære venner, sådan her har vi jo fejret min fødselsdag i årevis. Så jeg har tænkt på, om vi ikke skulle gøre noget andet. Gøre det større. Men kan man da få et ord indført? Ja, jeg skal nok sørge for, at I alle sammen får et ord indført. Okay. Vil der være mad nok? Ja, jeg har fundet den ypperligste kok, og jeg er sikker på, at hun vil lave en brilliant middag til os. Nej, godt nok. Er der vin nok? Der vil være vin i passende mængder. Super. Og det er festligt af. Jeg har inviteret alle mine bedste venner og min dejlige familie, så jeg er helt sikker på, at vi vil få en fantastisk fest. Strålende. Skål, sagfører Hugh. Skål. Strålende. Oberst Henrik? Til tjeneste. Og oldermand Svend? Fantastisk selskab. Og Geo Claus? Det ser dejligt ud i dag. I gode skov. Det er også min fødselsdag. Ja, det er rigtigt. Det er også din fødselsdag. Men ved du hvad? Når jeg nu bliver 40, og du bliver 50, så bliver vi 90 til sammen. Og det er da vældig fint. Ja, jo, ja, det er fint, ja. Ja. Strålende. Men jeg kan jo se, der er jo ikke plads til flere omkring det her bord. Ja. Nej. Så derfor så har jeg valgt at holde festen et andet sted. Så vil du ikke være sød at sende den her invitation ud? Jo, sagtens. Det er ordentligt med jer. Så fører Hugh. Skal jeg? Skål! Skål. Oberst Henrik.
Til tjeneste i krigs og fristed. Oldermand Svend. Skønt selskab. Tak. Og Georg Claus. Det er festligt i dag. Ja. Jeg tror, jeg vil trække mig tilbage. Sortevis. Samme måde som sidste år for Tina. Nej, bedre. Lad os gøre det.